Så fik jeg post fra USA. Okay, det lød nok post. Det er lige meget. Post fra USA. Det er min nye Chromecast dongle, der er kommet, og som lovet. Der kommer en unboxing her på min kanal lige nu. Det er, hvad jeg formoder, den første unboxing af et Chromecast på en dansk YouTube-kanal. Jeg tror faktisk også, det er den første, første der er i Danmark nogensinde. Men her er den. Ikke større æske er det. Og det har jo samme funktionalitet som et Apple TV. Sådan cirka, nogenlunde. Lige prøve at se her. Fokus på den. Sådan. Faktisk meget lille boks. Den er lidt tungere end jeg forventede. Jeg ved ikke om det er bare boksen, for jeg tror ikke den anden der, den vejer så meget. Så hvis I lige skal se boksen her. Meget lille. Jeg kan prøve at se i forhold til min hånd, ikke? Ja, jeg ved ikke. Det er en ting, jeg glæder mig til meget, at se. Lige så jeg kan se teksten. Jeg siger, det er den nemmeste vej at få smart TV på sit TV. Så jeg glæder mig faktisk til, at jeg kan få det her fucking tape op. Og jeg kommer ned og slutte den til mit TV. Jeg har gået og ventet på den i, jeg ved ikke, afsindigt lang tid nu, synes jeg. Hvilket, det vil sige, jeg har ventet på den i en uges tid. Men det er også meget for sådan en som mig. Så, jeg ved ikke. Som sagt, den er jo kun udgivet i USA. Så det er ikke muligt at købe den på danske marked. Den er importeret fra USA. Så det er sådan lidt, om den virker, eller hvad den gør. Men den burde da gerne virke i Danmark. Jeg kan ikke sige, Chrome logo. Alle elsker Chrome. Sådan er det bare. Meget lille handybox. Og der har vi den. Den er ikke, den er godt nok ikke særlig stor. Det er helt vildt. Som I lige kan se over på venstre side, når jeg lige prøver at få det fokus. Så tager vi lige den her ud. Og USB-kablet ud. Og der. Så tænker jeg, at få den til at fokusere. Det er instruktionerne. Stik det i portene. Skift input. Og sæt det op. Altså, bliver det meget nemmere? Det tror jeg ikke. Og så er der en lille produktinformation. Og så for dem er det ikke, hvis det så er jo anderledes stik over i USA. Eller. Så det ser sådan her ud. Det er ikke noget, jeg kommer til at bruge, fordi der sidder USB engang i. Ja, den skal bruge strøm i bagenden igennem USB, og det kan så koble til den der. Eller du kan sætte det i TV'et. Jeg har heldigvis i TV'et. Og så er lige en HDMI-forlænger her, hvis det skulle være nødvendigt. Det tror jeg ikke, det bliver. Og så selve enheden igen. Nu skal jeg lige tage den ud, så jeg kan se den. Så jeg kan få den ud. Der. Det havde jeg slet ikke set, der var et hul, man bare lige kunne prægne ud i. Der er den. Prøv at se, hvordan den er i forhold til min hånd, ikke? Det er altså ikke en stor ting her. Men og så er der USB en gang der. Jeg lige prøve at se. Ja. Og så er det HDMI, du bare stikker ind i TV'et. Sætter den op. Så skulle den fungere. Så jeg ved ikke. Det var sådan set alt for min første unboxing nogensinde. Så jeg håber, I kan lide den. Og så håber jeg på, at I kan få en anmeldelse op af den her lille enhed i næste uge. Og så må I se, hvordan det går. Så hej indtil der.